Så er det altså tid til at gå hjem. Jeg skulle sådan set have løbet i dag, og hvorfor kører elevatoren ikke ned? Den kommer her. Og det er godt, det lyder som lidt en dårlig undskyldning, men jeg har simpelthen ikke haft tid. Jeg skulle vise noget i morgen, hvis I lige tænker over, hvad det er, når vi har bolds i morgen. Og der var simpelthen den ene fejl efter den anden, og jeg godt bare have fikset det. Så nu er klokken altså 7:15, og jeg er ikke kommet nogen steder overhovedet. Men nu er jeg på vej hjem, og det kan være, at der er tid til et eller andet, men jeg synes bare lige, at I skulle vide, at der er nok nogen, der har set, at jeg har lavet et Instagram-post, hvor jeg skriver, yes, jeg er tilbage, og det var sådan set også meningen. Men efter, lige om lidt, så er det jo ferie, så skal Kirstine og jeg ud og træne en masse. Så der kommer selvfølgelig også være til at være trænet der, og så skal jeg altså i gang. Det er jo værd at løbe på arbejde i morgen, man ved. Men lige i dag kommer der nok ikke så meget, men derfor så kan vi godt sige hej alligevel. Der skal der ikke være en træningsdagbog i vejen for det. Så det er bare hej, tænker jeg. Jeg er på vej hjem nu og skal hjem og lave noget mad. Det kan jo være, at jeg tjekker ind senere. Ellers så selvfølgelig at subscribe og like video. Hvis vi skal vende video til bare en lille smule brugbart for jer, så kan vi jo snakke om det her med at være slave til et træningsprogram eller til træning. Og noget af det, jeg synes, der er rigtig vigtigt, det er også, at man får mærket efter. Også at det skal ikke blive en pinsel, eller hvad man siger, en byrde, at man simpelthen ikke får trænet sig i stedet. For jeg synes, at lige måske slår mig, at man skal have tur til arbejde, og man bliver stresset over, at man ikke har fået trænet, så bare acceptere, at det er okay at tage en pause. Og det er altså ikke fordi, bare fordi man lige skipper en enkelt dag, at man bliver en dårlig løber. Det skal selvfølgelig ikke ske hver eneste dag i streg hele ugen. Det er jeg selvfølgelig godt klar over. Men det synes jeg er super vigtigt, fordi det gjorde jeg selv tit i starten. Altså det der med, at man blev nærmest helt deprimeret over, at man ikke kom ud, fordi det stod jo på træningsprogrammet. Spil, der havde hængt mig på træning. Og der er det altså vigtigt, at tage det i sit tempo, og hvis der ikke er tid til det, så er der ikke tid til det, så bare embrace det i stedet. For at blive sur eller irriteret over. Så er vi kommet hjem, og vi skal have en gang asiatisk nudelsalat med nogle... hvad er det, det hedder? Jeg har glemt, hvad det hedder. Forsruller og noget sovs derovre. Og så ellers se noget fjernsyn, tænker jeg. Så det var en meget kort og anderledes video, men der var en god pointe gemt i det hele. Og ja, det var lige, hvad det blev til i dag. Så tak fordi I så med. Selvfølgelig subscribe og like videoen, så ses vi bare. Skal jeg løbe i morgen? Ja. Jeg skal løbe i morgen, så i morgen kommer hans ringestar på. Det er 100%.